Hvis vloggen starter her, så er det fordi, jeg er helt rip. Jeg havde lige overført heldigvis alle filerne fra i går af til den vlog, der skal op her i dag. Og så tror jeg ved ikke, om jeg tabte den her ned på gulvet et SD-kort. Og det, alle, som kender lidt om SD-kort, ved godt, de plejer det normalt godt lige at kunne holde til sådan en lille fald der. Så det tænkte jeg ikke lige videre over. Så da jeg satte det i kameraet for at optage igen, så sagde kameraet, at kortet var låst. Nu har jeg heldigvis nogle andre SD-kort, men det er ikke de bedste SD-kort rigtigt. Så det her kort her, det er rip nu, fordi et lille fald. Så det, det er ikke det billigste kort nemlig. Jeg tror, det der er problemet her, det er, at den der lille knap, der normalt sad her for at låse et kort, er faldet af. Og så tror kortet, den er låst nu, og jeg kan ikke rigtig låse den op. Så ja, jeg tror heldigvis, at jeg har de fleste ting, der lå på kortet, har jeg på min computer. Anden end de ting, jeg har filmet til i dag. Jeg har lidt nedtur på lige nu. Så det ligner, at den kan godt læse kortet, at det bare sat det der skrivebeskyttelse på. Jeg kan ikke tage filen ned, eller jeg ved det ikke, mand. Hold kæft, det overgår ikke det her. Okay, nu bliver det lifehack tid. Putte han sendte mig en video, for jeg skrev til ham, hey, jeg smadrer om en ting ligesom dig. Og det skrev jeg ikke. Sendte han mig en video, for han sagde, at han har haft det samme problem. Jeg prøver bare, at jeg tager noget fra en gammel pizzabakke, for den pizzabakke jeg spiste i går. Og så må jeg prøve at se, om jeg kan fikse det her. Ej, det er alt for tykt det her, tror jeg. Og noget til at klikke der. Prøver jeg at putte tape rundt om. Lige nu der kan den ikke læse, der har jeg vist jer. Jeg tager det her tape her. Jeg har ingen idé om det her, det virker. Altså, okay, for det første så kan den næsten ikke komme ind i computeren. Det er nok fordi det er lagt over hinanden hernede under. Det er godt, at man ikke skal lægge dem over hinanden. Ja, den kan stadig godt læse kortet. Så er det bare en, der, om den siger, der er skrivebeskyttelse på. Er jeg klar? Så skal vi se. Så tager vi de to filer her, der ligger på. Vi skal se, om vi kan smide på røg den map her. Ha! Så er det fikset! Super! Så fikser du et XD-kort. SD-kort. Og så sparer du rigtig mange penge, så du ikke skal ud og købe et nyt. Så virker det indtil jeg skal tape det til igen. Hvorfor fanden er der overhovedet lås på et fucking SD-kort? Kan I give mig en god grund til det? Hvorfor fanden er der lavet sådan en lortelås på? Der er aldrig nogen, der låser deres SD-kort. For helvede, mand. Super! Det er en rigtig rose. Ud af chocolate. Åh, det er frøderen. Måske lidt meget. Jeg spiser om morgenen. Men meget frøderen. Nå, men det er jo længe siden. Hov, hvordan lidt. Ja, men det er min telefon, der er, forstår det nu, da jeg siger, det er længe siden, og så svarer du mig bare, okay? Det er længe siden. Ja, men det er også fordi, at du er lavet af hør. Okay. Okay. Vi ses. Hej, hej, hej. Hej, hej. Hej. Så fik spørger Kasper lige nyt, hvad hedder det, design, YouTube-design. Jeg var træt af at se på det gamle. Så er vi på vej ned i Netto, tror jeg, for at handle ind til aftensmad. Og jeg laver mad. Uha da, uha. Så har vi fået handlet ind. Nu vil jeg få lavet noget abjern. Tror jeg det hele. Det bliver rigtig, rigtig luksuriøst. Det er rigtig noget med pasta og bacon og skinkestrimler, mornay og ost og det er bare det sundeste, man kan få. Så er der sat med bacon. Hvis I ikke vil risikere noget, det koger over, så skal I bare lige putte en ske på. Det er sygt lifehack i dag. Både det med SD-kortet og nu det her. Det kan godt være, det ser lige på næppen ud, men der er ikke røget noget ud over.
Det er det, man får, når Kasper Harding laver mad. Så er det fandme køkage, mand. En ordentlig basvin med ost i. Det bliver spændende at se, om det smager godt, det der. Jeg vil lige være på vej i seng nu. Jeg vil lige slutte vloggen her for i dag. Jeg har siddet redigeret, den er færdig video nu. Den er på vej op. Klokken den er 12 nu. Og jeg skal op klokken 5, så jeg får 5 timer søvn. Og så skal jeg mod København. Og så skal jeg filme hele dagen. Så jeg må, det var meningen, jeg vil redigere vloggen nu her. Men det kan jeg ikke nå. Jeg får ikke noget søvn. Så jeg må redigere den i toget. Må vi håbe, at jeg kan nå at få den færdig, så den kan nå at komme op til jer. Det må vi da håbe. Skal redigere, eller vi skal filme i morgen i København. Så jeg glæder jeg til at se med til det. Så ses vi i morgen til endnu en vlogges. Godnatter. Eller, I skal nok ikke sove. Men hvis I skal sove, så godnatter. Hej hej.